Ifølge Maslow har mennesket en række fundamentale behov, som det stræber efter at få opfyldt. Og det er en blanding af både fysiske og sociale behov, som bliver inddelt i den her behovspyramide. Og der findes i alt 5 behov i pyramiden. Selvrealiseringsbehov, der er i toppen, præstationsbehov, sociale behov, sikkerhedsbehov og fysiske behov i bunden. Og princippet med modellen er, at man starter nedefra og skal have det nederste behov opfyldt, før at man kan få det næste behov opfyldt. Og jeg vil lige gennemgå de 5 forskellige behov her. Det første, det er de fysiske behov, hvor det er sådan noget som kroppen, der har behov for vand, mad, ilt, afføring, hvile, for at kunne overleve. Fordi hvis der er mangel på de her behov, vil det komme til at gå ud over alle de andre behov, da mennesket ikke kan fungere, før de her kriterier ligesom er tilfredsstillet. Så hvis vi for eksempel ikke får vores søvn, så kan vores hjerner ikke fungere optimalt, og derfor ligger vi os til at sove hver eneste nat. Fordi det er en del af de her fysiske behov, vi har. Så er der sikkerhedsbehovet, og det er når de fysiske behov er tilfredsstillet, så kommer behovet for sikkerhed, samt hvor orden og struktur også ligger under det. For ifølge Maslow vil behovet for sikkerhed under normale omstændigheder blive dækket i løbet af barndommen, og de færreste vil så dominere til det her behov som voksne. Så hvis man fx ikke føler sig sikker i sit eget hjem, vil man konstant være præget af panik og angst for, hvad der kommer til at ske med en. Og så er der det næste, som er sociale behov, og det vil sige, at mennesket det har brug for kærlighed og brug for at føle sig accepteret for dem, de er. Og hos et barn bliver det tilfredsstillet hos forældrene. Og i takt med, at barnet så bliver ældre, bliver det ikke blot tilfredsstillet kun af forældre, men der bliver det sociale behov tilfredsstilles igennem kontakten med jævnaldrende, kollegaer og kæresteforhold. Og hvis samspillet mellem barn og forældre fungerer, vil det præge barnets videre udvikling og evne til at indgå i nære relationer med andre. Og hvis samspil omvendt bliver ikke optimalt, så vil barnet vokse op og have store behov for andres bekræftelse og usikkerhed om man er elsket af andre. Og så er der præstationsbehov, hvor der her taler om anerkendelse, fordi mennesket har behov for at føle, at man har selvværd og selvrespekt, og vi har også behov for at føle, at vi bliver respekteret af andre, og vi også selv respekterer andre. Og hvis det her behov ikke tilfredsstilles, vil en følelse af mindreværd og utilstrækkelighed finde sted i mennesket. Så for eksempel, hvis man har vundet en fodboldkamp eller har fået en god karakter, har mennesket behov for at få ros af andre i en eller anden form for forstand. Og så den allersidste, det er selvrealiseringsbehov, som drejer sig om at bruge sine evner og muligheder fuldt ud til at skabe noget. Og hvis alle behov de er dækket, så vil mennesker begynde at udvikle deres talenter, færdigheder og viden. Så det er nu nysgerrigheden og kreativiteten, der spiller ind. Og målet det er at blive et helt menneske. Så hvis nu man finder ud af, at man for eksempel har et talent inden for fodbold, vil man begynde at dyrke det her talent. Men selvom man er god, så kan man altid blive bedre. Så mennesket, vi er egentlig aldrig tilfredse. Vi sætter hele tiden nye mål for os selv. Og så vil jeg forklare vækstbehov og mangelbehov. Og det kan jo så ses på modellen her, at den er inddelt i de her 2 forskellige behov. Og de 3 nederste trin i modellen, det er kaldt for mangelbehov. Og hvis de her behov de ikke opfyldes, så fyldes man med angst, uro og frustration, og så vil man forsøge at opfylde dem. Og mangelbehov, det har vi alle til fælles, og det fungerer som en form for drivkraft og processer, som foregår, indtil behovet det er dækket. Og dermed er også sagt, at det ligger i menneskets potentiale at vokse. Og så ifølge Maslow bliver et højere behov ikke aktuelt, før en behovene nedenunder i pyramiden er opfyldt. Så når vækstbehovene derimod er opfyldt, når mangelbehovene ikke er opfyldt, går de ikke. Men de styrker individets motivation yderligere med hensyn til livsværdier, ønsker om vækst og selvaktualisering, og de kan indebære elementer af skønhed, mening, sandhed, retfærdighed, orden, simplicitet, rigdom osv. Mangelbehovene de vil altid være mere i fokus end vækstbehovene.
Og fordi den her behovspyramide, den er delt ud i, altså er opdelt i niveauer, og den er formet som en pyramide. Det er fordi, at man skal se det lidt som, at man starter fra, man er helt lille til at bestige den her pyramide. Og så skal man igennem de her 5 forskellige trin, før at man når målet på toppen, som så er selvrealiseringsbehovet. Og før man kan nå toppen, som sagt, så skal man starte med fra første niveau af pyramiden og bestige den fra niveau til niveau. Og samtidig så kan man også se, hvor meget de forskellige behov fylder hos mennesket. For eksempel så er behovet for det fysiske meget større end behovet for selvrealisering.